Hej, jeg hedder Thea, og i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man laver en databehandling i Logger Pro ud fra en video. Det vi starter med at gøre, det er, at vi siger Insert Movie. Min, den ligger i den her mappe, og jeg har to videoer. Den, jeg har valgt, det er at bruge uelastisk stød-videoen. Her er så vores video. Inden vi går i gang, skal vi sørge for, at vores video opstilling er, som den skal være. Det vil sige, at vi skal være sikre på, at vi har de samme frames per second, som vi har kørt med, da vi optog det. Jeg ved her, at jeg bruger 75 frames per second. Og en god ting er også at sige, at det første punkt, det er 0. Altså det er ligesom der, tiden starter. Man kan også bruge den her multiple points per frame, hvis det går rigtig hurtigt. Men grunden til, at vi bruger højhastighedskamera, det er, at så kan jeg nå at fange det. Så den markerer vi ikke. Okay. Så vil vi gerne have defineret en længde på videoen. I kan se, at jeg har lagt en lineal ind her. Den ved jeg er 1 meter lang. Så jeg går herop og siger set scale. Så har jeg en markør. Og så kan jeg sætte en længde. I det her tilfælde er det en meter. Så der skal jeg ikke gå ind og ændre på noget. Så siger jeg okay. Så skal vi have sat et koordinatsystem. Det kan man altid ændre på senere, hvis man finder ud af, at der er et smartere sted at sætte det. Nu sætter jeg det her. Og så er jeg faktisk klar til at prikke. Men jeg skal lige finde det sted i videoen, hvor jeg rent faktisk sender vognen afsted. Og det gør jeg her. I kan se de hvide markader. Det er der, det markerer, hvor jeg vælger at prikke, og jeg vælger at følge den her markat hele videoen igennem. Nu vil jeg bare begynde at prikke, så jeg klikker og klikker. Og det er ikke altid, der kommer et prik, men det skal man ikke tage sig af. Og alt efter, hvor præcis man vil have det, kan man springe nogle frames over, eller man kan lade være. Man kan også altid gå ind og ændre på sine prikker med den her op markøren, så kan man tage fat i dem. Hæv dem herop. Man kan også hæve dem ned. Man kan også slette dem. Man kan også gå tilbage, hvis man tager en hov. Så er det faktisk ikke, fordi de forsvinder. Og så bliver man bare ved, indtil man har tracket hele bevægelsen. Når de nu støder sammen her, er det vigtigt at følge den samme, ellers så havde den sprunget i tid. Så hvis jeg for eksempel begyndte at prikke på den her over, så ud som om dataerne, at den lige havde hoppet hele vejen. Og det har den ikke gjort. Så det eneste, der er sket, det er, at massen er forøget. Og som I kan se ud fra videoen, går det langsommere. Og det gør det også ifølge teorien. Jeg vil lige stoppe der. Vi har nu vores graf med vores data. Og herover der har vi vores data. Vi kan se, at vi har tid. Og den starter på 0, som jeg har sat den til. Og så har jeg ellers alt, hvad der hedder X og Y. Både hastighed og sted. Da vi ikke har nogen hastighed i Y-aksen, så er det kun X-aksen, der er spændende for os. Vi vil nu gerne finde den teoretiske hastighed. Det gør vi ved at sige data og new calculated column. Herinde kan man skrive en equation, en ligning, der beskriver, hvad det er, man gerne vil have. Vi har nogle data, der hedder to masser. Vi har en M1 og en M2. Så har vi en formel, der siger, at massen gange den første hastighed delt med masse 1 plus masse 2 er lige med sluthastigheden. De her data har jeg fra at have varet min vogn. Okay. Det burde være sådan, vores formel ser ud. Hvis vi done. Så får vi så vores hastighed, men vi har egentlig ikke givet dem nogen enhed. Det kan man gå ind og redigere. Så kan vi gå ind og sige column options, og så har vi den her calculated column. Vi vil gerne give dem et andet navn, så vi siger beregnet hastighed. Det er så også i meter per sekund. Det kan vi også sætte ned formlen, at massen går med massen.
Sådan. På vores graf kan vi så vælge, hvad det er, vi gerne vil have, der skal blive vist. Vi siger vores x-velocity. Og så vil jeg sige graph options. Der kan vi faktisk tilføje flere, så vi kan se dem i forhold til hinanden. Inden på y-aksen. Vi kan også gøre det på x-aksen, men det er ikke så vigtigt. Her kan vi så se vores data, hvordan det ligger oven i hinanden. Det er ikke oven i hinanden. Men vi kan se, at der er den samme tendens. Med at den er konstant et sted til at starte med, så bare rører de sammen, og så er den konstant et andet sted til at starte med. Nu ligger mit koordinatsystem sådan, så det giver minus. Det kan man ændre. Man kan altid gå tilbage og ændre i videoen og ændre i dataene. Nu går vi ind i koordinatsystemet her. Så kan vi bare tage fat i den her prik. Så kan vi dreje det rundt, når man nu har lyst til at flytte det. Flytte det herover. Eller ind over. Så kan man sidde og manipulere, så man måske får noget, nogle plusværdier i stedet for minusværdier, hvad man synes, der ser pænest ud.